og velkommen. I dagens afsnit skal vi diskutere, hvad det perfekte menneske er. Vi har været ude for at høre, hvad folk synes, det perfekte menneske er. Det perfekte menneske? Altså i udseende? Hvad er bare sådan et perfekte menneske? Det er jo svært. Det menneske, der hviler i sig selv. Jeg ved sgu ikke, hvad det perfekte menneske er. Det er en, der har hele pakken. Det er et menneske, der er glad og sådan, venlig. Det perfekte menneske, synes jeg, er et menneske, som ser rigtig godt ud, og som behandler andre mennesker rigtig godt. Det er altså svært at svare på, for jeg synes, at folk er forskellige måder. En med en krop som The Rock, en diller som hest, en hjerne som Einstein, en hånd som min far og en fod på størrelse 43. Et menneske, der er godt, sødt og omsorgsfuld. Det ved jeg ikke. Det er et menneske, der kan erkende, men ikke er perfekt. Et menneske uden fejl. Er det ikke et godt svar? Som I kan høre, er der delte meninger om, hvad det perfekte menneske er. Vi har taget ud til Jørgen Let, som lige har lavet en kortfilm, Det perfekte menneske, for at høre, hvad hans holdning er. Jeg sidder her med Jørgen Let, og velkommen til dig, Jørgen. Tak for det, Mathilde. Du skal vide, at jeg er glad for at være her som en pragtfuld dag som i dag. Det er jeg. Jeg bliver varm indeni. Det gør jeg. Ja. Og Jørgen, du har for nylig lavet en kortfilm, Det perfekte menneske. Ja, det er korrekt. Ja, lad os lige se et lille klip fra det. Ja. Her er mennesket. Her er mennesket. Her er det perfekte menneske. Vi skal se det perfekte menneske i funktion. Vi skal se det perfekte menneske i funktion. Hvordan fungerer sådan et? Hvad er det for en størrelse? Det skal vi se på. Det skal vi undersøge. Når du laver sådan en film, Jørgen, hvad er det så, du vil med den? Jamen, jeg vil udfordre og provokere. Jeg vil tage spørgsmålstegn. Det vil jeg. Jeg vil, at det enkelte menneske skal tage stilling. Det skal tage stilling. Jeg hader middelmodighed. Det gør jeg. Jeg hader, når mennesker sætter sig tilfreds med en kedelig tilværelse. Det gør jeg. Det er en usel tilværelse. Det er en ikke-tænkende tilværelse. Det er det. Ja. Og hvilke tanker går igennem dig under sin skriveproces? Altså, hvad er din inspiration? Ja, min inspiration er hverdagen og travlheden. Al den stress og jag. Jeg undrer sig og betages og spekulerer. Jeg elsker at sætte mig på min yndlingscafé på gågaden. Og jeg studerer de mennesker, der går forbi. Jeg studerer og jeg betages. Jeg bliver inspireret. Jeg ser, hvordan de går. Som en myreflok. De går. Jeg ser, de gør, hvad der forventes af dem. Men de gør ikke mere. De tænker ikke. De misunder det materielle, og de misunder hinanden. De går fra destination til destination, uden at undres. De tænker måske, men det er ikke dybt. Det er overfladisk. Man kan se det på facaden. Det skinner igennem den. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Når jeg sidder på min café med min latte, så undres jeg. Og jeg tænker, hvordan kan jeg oplyse verden? Jeg vil oplyse verden. Jeg vil have dem til at tage stilling. Det vil jeg. Ja. Hvordan vil du så selv mene, at det perfekte menneske er? Jamen, det perfekte menneske. Jamen, det er blot atomer og molekyler i bevægelse. Det er udefinerbart. Det er det. Udefinerbart. Men alligevel så tydeligt. Vi ser det hver dag i reklamer og i modeblade og magasiner. Men de snyder os sgu. Det gør de. De snyder os. De manipulerer. De diktaterer. Det gør de. Jeg hader det. Det er falsk. Vi ved alle, hvad det perfekte er. Men vi kan ikke definere det. Jeg vil gerne betragte det perfekte menneske. Det vil jeg gerne. Jeg vil se, hvordan det lever. Hvordan det trækker vejret, hvis det overhovedet gør. Jeg vil se, hvordan det sover. Det er fascinerende. Det er det. Det perfekte, det er uperfekt. Og det er blot en illusion.